Hallo så folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forsing, og vi skal spille noget mere Minecraft. Whoop fucking whoops, vi fandt i gang igen, og I kan se bogstaverne, de vælter bare ind i den bog her. Det er simpelthen så sweet. Og ja, vi skal til at have lidt styr på de her ting, synes jeg. Nummer 3. Vi har en kist her, men altså en kist, det er jo kraftedeme ikke nok, jo. Så lad os gå op og lave en ny en, og så sætte dem op i huset simpelthen. Og det gør vi heroppe. Bum. Jamen, vi har jo ikke engang, for helvede, så må jeg lave sådan en først. Jeg har lagt nogle crafting bench op, jo. Oh. Bum, bum, lum, bum, bum. Sådan der. Og måske også en idé at sætte den her ned. Sådan der. Den kan godt lige stå der. Nej, ingen problem. Så skal vi lige have en masse af dem her. Sådan der. Bummelum. Og jamen, så skal vi ellers bare i gang. Bum. To. Ja. Det er vist godt nok til at starte med i hvert fald. Og den sætter vi. Sådan der, smukt. Og her, der ligger vi så alt muligt lækker den. Jeg tror bare, vi bruger den som rodekist, og så må vi rode op hen ad vejen. Ligesom den anden, den er vel ikke kommet til at rode op endnu. Så det er super. Sådan der. Sådan der, skal vi ikke sige, at det var det. Og dem her, de er måske rar nok at have sammen med gravel. Hvis jeg har ikke mere gravel. Åh, pisse os. Nå, så må vi jo ned og mine noget mere. Ej, det er ved at være mørkt og sådan noget. Kan vi ikke sove? Lige sådan, lige hurtigt. Bum, bum. Beautiful. Og så skal vi bare lige have den her ned. Sådan der. Super duper. Sådan. Yes, og så skal vi bare et godt stykke nedad. Og håbe på, at vi finder en masse diamant eller noget. Det kunne faktisk være mega nice. Jeg mener faktisk, at vi har gået rigtig meget til den her side. Så jeg tror faktisk, vi er min til den her side den her gang. Må se. Der er noget her. Nej, der er gravel her. Det skal vi da bruge på et tidspunkt. Bum. Sådan der, eller på et tidspunkt, vi er faktisk allerede ved at bruge det, men hvad lag er vi indtaget på? Ah, 22, er vi alt for højt op, så. Alt for højt. Hvad skulle den her, hvad er vi så her? Der er vi på 12. Ja, det kan godt være, vi kan finde noget her. Oh, der er noget gravel her. Og jeg er bare heldig. Sådan. Og det her gravel her, lige for at opsummere, det skal jeg bruge til noget sti rundt omkring. Noget vej, simpelthen. Så jeg ikke far vildt, som jeg er mega god til. Hey, der var noget redstone der. Super. Skal vi ikke lige få taget det? Sådan og sådan. Nå, der er ikke mere. Ej, det var noget lort det her. Og der. Nå, lad os se. Hvor skal vi ellers hen af? Skal vi den her vej? Vi må heller lige lave noget skilt indtaget. Hjem. Sådan. Bum. Så er vi sikre. Jeg mener faktisk, vi har da været her før, har vi ikke? Jo. Der kan man bare se. Og lave alt muligt lækkert her.
Op, op! Og så forsvind. Har vi ikke noget vand? Ej, vi har ikke noget vand. Oh, pis. Ej, lad være med at dø, lad være med at dø. Oh, no. Hop, hop der er ildfri, havde han sagt. Ej, hold nu op. Åh, phew. Phew. Det var satme godt nok tæt på der. Er det også for noget at have sådan en sat den der, sådan der. Puha. Det var close. Nå, lad os se. Hvor skal vi hen af? Skal vi herned? Åh, der er vand herhenne. Nice. Og kan vi ikke lige lukke af her? Sådan, smukt. Der er også mere simpelthen gravel her. Super duper. Det kan vi jo lige så godt tage med jo. Bum bum bum. Sådan der. Og så skulle vi måske til at mine lidt. Måske den her vej. Og har vi ikke noget. Nej, vi har faktisk ikke flere torches, så dem skal jeg lave nogle stykker af. Sådan der. Og sådan der. Bum. Sådan der. Smukt. Satan, der bliver så meget cobblestone her. Er du da vimmer, mand? Og gravel, men det kan vi jo godt lide. Kan man så sige. Jeg vil hellere få sat noget mere af det her. Sådan. Ej, nu holder vi. Meget af det her skal jeg have. Hold da op. Sådan der. Ej, der var noget redstone her. Nice. Og det er også simpelthen XP, simpelthen. Ej, hvor nice. Sådan der. Og det ser sgu ikke ud til, at der er så meget herinde, så. Som jeg havde håbet på. Jeg havde håbet på at finde en helvedes masse ressourcer hernede. Eller vi er okay, vi er også helt ned 7. Sådan der. Og ja, det ser sgu ikke ud til at være så meget. Oh, jo, der var lige lidt der også. Altså, der er lidt XP at hente, kan man så sige. Mere der, sådan der. Så hvis vi gør sådan der, så går det. Åh, det var da godt, det lige fjernede den. Sådan der. Og det bobler bare med lava et eller andet sted, så vi skal jo nok passe lidt på, hvor vi graver henne. Nej, jern, så vil der ikke gå helt forgæves. Kan man så sige. Lige har sat noget lys, sådan. Ej, hvor smukt. Sådan der. Sådan der. Nej, mere redstone. Det kan vi godt lide. Og mere jern også, det kan vi rigtig godt lide. Nå, vi må hellere til at vende om.
Det er bare lidt noget lort, fordi nu har jeg snart ikke mere af det her sådan diamond pickaxe. Lidt noget lort. Nå, men vi må da gå tilbage af, hvis vi kan finde tilbage, vel og mærket. Men nu har vi lavet de her skilte, så det er jo super. Men vi kunne i hvert fald gå op og så få bygget lidt på stien også. Det er sådan set meningen, at i hvert afsnit, at I skal bygge lidt på stien, så vi kan komme lidt længere væk for hver gang. Det ville være mega nice. Og så måske bygge en lille base, når vi kommer sådan langt nok væk. Det ville faktisk være mega, mega blad. Se, vi skal den her vej op. Ej, hold op med det der. Sådan der. Nu skal vi den her vej, og så klister vi os til væggen. Sådan. Er det ikke den her vej hjem? Jo, tror jeg. Mærkeligt, at der ikke var nogen skilt derinde så. Oh, hvorfor trykker jeg altid på sæt der? Jo. Bum. Bummelum. Og se, så er der lige et pænt skilt der også. Nej, hvor er fint. Og så skal vi sådan set bare den her vej. Og så kan vi måske lige gå forbi ovnen og smide alt det jern, vi har i. Det var måske en god idé. Og vi skulle da alligevel sten to levels ved at være nede af mine. Det er sgu da okay. Sådan der. Åh, det er fordi der er så meget plads derinde, må man så sige. Åh, der er guld der. Nej. Fint. 16. Bum. Vi skal også snart lave noget ordentligt trappe her. Det er jo ikke fordi det det allerfedeste. Hov, vi skal også. Hov. Hold op med det der. Done. Sådan der. Sådan der. Guld derind. Gravel, det skal bruge. Oh, det her det kan også godt. Sådan. Hold op med det der. Sådan. Og gravel, der har vi der også. Nice. Den kan vi lige starte med. Snivolt. Ja. Og det er vist det hele. Bum. Og så skal vi sådan set bare ned og lege med gravel. Hey. Nej, vi skal lige. Jeg tror lige, vi skal se, hvordan høsten går hernede. Hvor vi har sugarcane og alt muligt. Oh, det er super. Det kører bare. Sådan. Og sådan. Smukt. Og vi har ikke mere af det her læder herinde. Nej, det har vi ikke. Åh, hvor er det typisk, mand. Hvad, det er bare typisk. Så vi skal faktisk op og slagte en ko. Nej, de er ikke voksne endnu, så det må vi hellere vente lidt med. Men, lad os se. Vi skal den her vej. Og have bygget lidt mere. Okay, vi er eddermame kommet halvlangt indtaget. Det vi havde der. Sådan der. Så gravel den vej. Og så skal vi også lige den her. Sådan der. Sådan der, smukt. Ikke så, om det er smukt eller hvad, men altså det er da flot. Kan man ikke sige det sådan. Og så kører vi her også. Så røg vi sgu tør for det lort. Oh. Gravel.
Okay, nu har vi altså også en helvedes masse træer her. Det skal altså også væk. Og der røg min økse. Ej. Ej. Så må vi tilbage og lave en ny, fordi vi skal sgu have en økse på os. Det bliver vi sgu nødt til. Sådan der, smukt. Der var lige en lille edderkop. Fuck. Jeg har ikke flere af dem her fucking lorte. Ej, jeg har et svær inde i min inventory, men jeg kan ikke nå at finde den frem, tror jeg. Sådan der. Det kunne faktisk godt være, det var en idé at finde sit svær frem her. Jeg siger det bare. Fordi vi har jo fandme monster alle vejen, mand. Og der er både creeper og alt muligt lækker. Pisse også, røg min vej der, eller? Ah nej, den røg lige ved siden af. Pjuha. Det er en fokuseret springning, det må man godt nok sige. Prøv lige at vokse lidt. Sådan der, smukt. Og at køre, det går bare lort, eller? Hvad med sådan noget som det her? Det her sådan weed her, det går også lort. Jeg tror, vi skal have lavet en større mark, eller sådan. Nå, vi kan i hvert fald tage det der. Så det er færdigt. Super duper. 64 har vi også af dem her. Ej, hvor fint. Guld også. Kan vi lige tage med os det her. Jeg har sgu da 10 diamanter, så kan jeg lave en ny, hvis der er. Nice. Men vi kan i hvert fald lige starte med at lave sådan en lille børge her. Sådan der. Bum. Har vi sådan en. Jeps. Men det tror jeg desværre er, hvad vi når i det her, den her episode af min Minecraft Let's Play. Håber på, at I kan lide at se den, og så er der jo ikke andet end at sige. Indtil næste gang, folkens. Hej.